De fleste har hørt om mobning før. Men hvor mange ved egentlig, hvorfor mobning opstår? Der findes nemlig mange myter om mobning. Og meget af det, man troede om mobning tilbage i tiden, ved man i dag slet ikke er sandt. For eksempel troede man engang, at mobning skyldes personlighed. At man for eksempel havde anderledes interesser, så ud på en bestemt måde eller havde dårlig selvtillid. Og på samme måde, at man mobbede, fordi man for eksempel var dårligt opdraget eller havde det svært derhjemme. Desværre tror mange børn stadig, at det er fordi, de er forkerte, og det er deres egen skyld, at de bliver mobbet. Men det er det ikke. Mobning handler netop ikke om enkelte børns personlighed, men om hele klassens fællesskab. Mobning handler om den kultur, der opstår i klassen, det vil sige den måde, klassen er sammen på. Og kulturen i en klasse kan desværre godt være en mobbekultur. Hvis klassen for eksempel ikke kan samles om noget hyggeligt og rart, så kan klassen i stedet samles om at mobbe. Helt grundlæggende har mennesker nemlig brug for at høre til i et fællesskab og samles om noget. Og det kan for eksempel være at samles om at bestemme, hvem der er inde og hvem der er ude. Jo længere tid mobningen har stået på, jo mere okay kan den komme til at føles for dem, der mobber. Mobning er på den måde et vi-problem. Det er hele klassens problem. Og jo bedre man har det sammen, alle sammen, jo mindre er risikoen for, at der opstår mobning i klassen. Den bedste måde at skabe et mobbefrit miljø, er derfor ved at have et trygt fællesskab i klassen. Det handler blandt andet om, at alle klassekammerater respekterer hinanden og interesserer sig for hinanden. Det skal være trygt og spændende, at man er forskellig i klassen, og ikke farlig og utrygt at have andre interesser end sine klassekammerater. I et trygt fællesskab kan man være lige nøjagtig den, man er, uden at være bange for at blive gjort til grin. I en klasse kan alle ikke være bedste venner, men alle kan have det godt sammen og være gode klassekammerater. Og det er faktisk de voksnes ansvar, at alle er søde ved hinanden, og at fællesskabet i klassen er trygt og rart. Derfor skal de voksne være opmærksomme på trivselen og fællesskabet i klassen. Og de skal hjælpe, hvis der er brug for det. Husk altid, at mobning er børnenes problem, men de voksnes ansvar. Og at mobning handler om en ond kultur, og ikke om onde børn.